Nuna har over det seneste års tid udviklet sig fra en ren app-løsning til et komplet økosystem, hvor vi ud over vores stressmålinger samtidig giver vores kunder en infrastruktur og et overblik, som kan forstærke de indsatser og tilbud, som virksomhederne i forvejen tilbyder deres medarbejdere på stressområdet, eventuelt via sundhedsforsikringerne. Og en af nøglerne til det er det, I ser her, vores admin-side med dashboard og alle nødvendige entreprisefunktioner. Her opsamler og akkumulerer vi i anonymiseret form alle udførte stressmålinger, sådan at ledelse og HR kan se udviklingen og trends, og også se effekten på den samlede organisation, både af de forskellige positive og negative påvirkninger, som organisationen kan blive udsat for, men også af de indsatser, se effekten af de indsatser, som ledelsen måtte søsætte for eksempelvis at styrke arbejdsmiljø og trivsel i organisationen. Så det er bygget op på den måde, at man i toppen af dashboardet her har det komplette overblik, og det bliver opdateret en gang i kvartalet. Der kan man se, hvordan det ligger med de røde og de gule og de grønne stressmålinger. Man kan også se i de to kasser nedenunder, om medarbejderne reagerer på de målinger, de får, altså hvor stort er trækket på de tilbud, som er blevet lagt op i appen. Og derudover så er der også andre sådan de sædvanlige funktioner med support og dokumentation, med overblik over brugere og roller, og så endelig selvfølgelig licenser, under dashboards og virksomhedsoplysninger. Det I ser her, det er de virksomheder, vi har registreret lige nu. Vi er jo i gang både med Danica, med LB-forsikring og med AP-pension. Og det er nemt og intuitivt at få sig oprettet ind med virksomhedsoplysningerne, kontaktoplysninger, antal brugere, en installationskode. Og så nede i bunden her kan man så vælge, om man vil bruge Nunas, vores eget sikkerhedsnet, altså med NunaCare, det klikker man af her. Eller også så lægger man sine egne tilbud ind, som vi kan se her med AP, der har givet adgang til nogle af deres egne løsninger, som ligger så i, kan vi sige, i bagenden på appen, hvis en medarbejder enten er gul eller rød og har brug for noget support. Så det er nemt og ret intuitivt, og det er sådan her, det ser ud, både for vores kunder, og det er samtidig også det administrationsmodul, vi selv bruger til at holde styr på alle de kunder, vi skal til at have ind på platformen. Så vi har styr på det.